fik diagnosen diabetes, da jeg var 5 år gammel. Og i starten var det min far og mor, der styrede hele min behandling med hensyn til diabetes. I starten der valgte min far og mor, at jeg fik insulinpumpen som behandling for min diabetes. Og det gjorde faktisk, at min diabetes var rigtig godt velreguleret, som gjorde, at jeg kunne dyrke noget motion. Da jeg var teenager, så ville jeg gerne være ligesom resten. Jeg ville ikke vise, at jeg fejlede noget. Og derfor, den insulinpumpe, den var så synlig på det tidspunkt, den lagde jeg på hylden for at gå over til banden. Da jeg var teenager, var min regulering rigtig, rigtig dårlig. Jeg passede ikke på min blodsukker. Jeg glemte at måle dem. Jeg glemte mine injektioner. Og jeg havde ikke ret meget styr på hele behandlingen. Langtidskomplikationer, de startede også faktisk allerede kort tid efter min blodsukker var dårligt reguleret. Som langtidskomplikationer fik jeg diagnosen af nekrobiosis og renopati. Vendepunktet i mit liv med hensyn til langtidskomplikationer, det var dengang vi fik børn. Der begyndte jeg at tænke på, jamen hvis jeg vil se mine dejlige drenge vokse op og blive store, så skal det ske noget, og det skal være nu. Nu at jeg har insulinpumpen, så svinger min blodsukker ikke så meget mere. Og det er årsagen til, at min langtidskomplikation heldigvis er inaktiv i dag. Insulinpumpen gør det meget nemmere at kunne leve sit liv som en almindelig person. Fordi det er nemmere at lige tage en æble mere. Det er nemmere at lige tage en cykeltur, fordi pumpen den gør, at du har nemmere ved at justere. Diabetes for mig er en tilstand. Diabetes er ikke en sygdom, og det er mig, der skal styre min diabetes. Og det er mig, der bestemmer, om jeg vil have et liv med eller uden langtidskomplikationer. Og jeg har valgt de næste mange år og ikke at få noget. Og pumpen er en kæmpe hjælp til at nå mit mål.